Baby, give it up, give it up. Baby, nå. Hvis du synes, at jeg er formanden for Sæby Swingerklub, han ser glad ud, så er det faktisk, fordi han er det. Jamen, jeg er fuldstændig op at køre, og vi er jo blevet åbne igen. Vi må fandme åbne igen. Så vi kører big, big reopening på fredag. Det bliver en omgang Asti, og så bliver det noget pølserum. Det bliver kæmpe knald. Ja, okay, det er måske så sådan lidt dumt udtryk, men i hvert fald det bliver rigtig, rigtig godt. Det kan jeg lige så godt sige. Og sikkerheden. Først og fremmest, sikkerheden er i top. Alt er blevet spredt af. Alt. Sådan der, det er noget af det vigtigste. Bare man spritter af. Det kunne godt gøre lidt nas. Men jeg har også spredt af ned i darkroom. Og der er kommet skilt op dernede, selvlysende, hold afstand. Fordi der skal være sikkerhed, når folk de kommer. Ah, det er måske så et dumt udtryk, men... Så har jeg simpelthen, som en gimmick, der har jeg boret tre huller ned i Glory Room. Jeg sagde det, at jeg ville komme til at dumme mig. Jeg skulle have boret huller i Glory Room. Jeg kom til at bore ind til naboen. Sparkanten vindsyssel. Nej. Ja, for satan, altså. Men ved du hvad, det må de bare tage i stive arm. Ah, det er måske et dumt udtryk i den sammenhæng.